Hej så, og velkommen til denne video. I dag skal det handle om avantgarden i mellemkrigstiden. Og jeg har taget fire avantgarde bevægelser med. Futurisme, surrealisme, impressionisme og dadaisme. Og man kan sige, at det her med mellemkrigstiden er sådan lidt en fortegnelse, ikke? Man må sige, futurismen starter allerede i 1909. Så vi er sådan fra, i hvert fald i starten af det 20. århundrede, fra enerne og frem til, ja, lad os sige 30'erne, indtil 2. verdenskrigs udbrud i hvert fald. Og hvad er så avantgarde for noget? Jamen, man kan sige, avantgarde, det er jo dem, der går forrest. Det er sådan et militært udtryk, altså det er dem, der er nybrydende, det er dem, der går forrest i kampen, ikke? Og for at bryde fjendens linjer. Og når vi bruger det i forbindelse med kunst, jamen, så handler det om nogle meget radikale, ekstreme kunstneriske bevægelser, som er fælles i nogle grundpræmisser. Og man kan sige, at det, de er fælles om, jamen, det er det her med, at de vil gerne nedbryde det skel, der er mellem kunst og liv. De har alle sammen sådan en forestilling om, at vi kan fjerne den der adskillelse, ikke? At vi kan gøre liv til kunst og liv og kunst til liv. Og der kan man sige, at de er ekstremt moderne, de her avantgarde bevægelser. Og det er derfor, de er interessante at beskæftige sig med, fordi at de også inspirerer rigtig mange senere kunstnere. Så selvom de på det her tidspunkt i starten af det 20. århundrede ikke er specielt udbredt og ikke er specielt læst, så er det nogen, som får meget, meget stor indflydelse senere hen. Det man kan sige, de er alle sammen, nogle er positive i forhold til moderniteten, andre er mere kritiske, men de prøver i hvert fald at omfavne den og integrere den i kunsten. Et motto, et slogan kunne være make it new, altså det handler om hele tiden at lave noget nyt, lave noget radikalt. Og det er ligesom noget af det, som modernismen også sidenhen overtager. Det gamle er suspekt, det gamle er noget skidt, så vi er nødt til ligesom at lave et clean cut for de her, siger de her avantgardister, og så prøve at lave et eller andet, der er helt markant nyt. Traditionen er forløjen, traditionen er noget skidt, den skal væk, og vi skal ligesom lave sådan noget helt anderledes, markant anderledes. Man kan sige, at de her avantgardister, de søger egentlig og argumenterer for, at de er bredere og demokratiske, og at de har sådan en folkelig kunst, men det er de ikke. De er ekstremt elitære og ikke læst af masserne. Men det betyder ikke, at de ikke påkalder sig masserne og hævder at tale på vegne af masserne, for det gør de faktisk. Man kan sige, at hvis vi lige skal forstå avantgarden i forhold til nogle af de tidligere tendenser, så kan vi sige, at i forhold til realismen og den der realistiske måde at skrive på, som vi kender fra ja, dels det moderne gennembrud, men også tidligere, at man kan lave sådan en gengivelse af verden, at der er en en-til-en gengivelse af verden, det er der ikke i avantgarden. Altså, der er ikke nogen umiddelbar repræsentation. Ikke? Så det bliver sådan lidt kunst for kunstens skyld for flere af de her avantgardister. Og der peger jeg altså frem mod modernismen, at der er den her eksperimentering med formen, at man virkelig bryder formen op og prøver at tænke i nogle radikale formeksperimenter. Man kan også sige, at i modsætning til symbolismen og det sjælelige gennembrud der i 1890'erne, Johannes Jørgensen og Sophus Clausen osv., ikke? Så kan man sige, at de avantgardisterne er også anderledes end dem, fordi symbolisterne, de havde den her med at trække sig væk fra livet, ikke, eksilere sig, gå op i tårnet, elfenbenstårnet, ikke, og så lave de fine små digte, ikke, som et værn mod moderniteten. Og der kan man sige, at det er slet ikke det, avantgardisterne vil. Nej, de vil svines til, og de vil ud i moderniteten skrive noget, der er bevidst folkeligt og bevidst moderne, også selvom det ikke er det. Ja, og så er der de her fire avantgardebevægelser, som jeg har taget med, ikke? Futurismen, surrealismen, ekspressionismen og dadaismen. Hvis man lige skal sætte nogle stikord på de her fire bevægelser, så er det, at futuristerne, det handler om fart, det handler om renselse, krigen som den store hygiejne, og at man ligesom skal, det moderne er godt, det er hurtige, det er biler, teknologi er fedt. Og her snakker vi jo Bønnelykke, vi snakker Marinetti, vi snakker også Johannes V. Jensen, maskinerne. Surrealismen kender vi jo selv fra billedkunsten, ikke? Der handler det om, at man søger underbevidstheden, inspireret af Freud og
psykoanalysen, ikke? At det handler om at finde nogle former, nogle måder at få tilgang til, adgang til det underbevidste. Ekspressionismen, jamen det er kunstnerens udtryk, Tom Christensen, Brobe Johansen for eksempel. Og dadaisme, jamen det er bevidst noget antilogik, altså bevidst noget, der er anarkistisk og antikunst. Altså det her med at sætte for eksempel et urinal, en piskum på museum, eller skide ned i en dose eller sådan noget. Ikke? Altså noget, der er så langt fra det, man tidligere har opfattet kunst til at være. Det, der er interessant ved de her avantgardister, det er, at flere af dem benytter sig af manifestet som sådan en genre. Og manifestet kender vi jo fra det kommunistiske manifest, som Karl Marx og Friedrich Engels skrev i 1800-tallet. Og både surrealister, dadaister og futurister, de har skrevet manifester. Og så kan man sige, hvad er karakteristikken ved manifestet? Jamen det er ligesom det politiske manifest, at det er rettet mod verden. Det er ikke med at sidde op i sit elfenbenstårn og eksilere sig fra resten af verden. Nej, det handler om at møde verden og komme ud i verden. Det er typisk sådan noget, man formulerer kollektivt, så det er første personens flertal. Vi vil. Vi gør sådan. Og også i sådan en konjunktiv form, ikke? Altså hvad er det, man ønsker at gøre. Så er der sådan et rekrutterende og mobiliserende sektor, altså man vil gerne have flere med. Fordi de er jo ikke så mange i starten, de her avantgardister, ikke? Det er en flok få intellektuelle, ikke? Som er fælles om de her idéer, ikke? Men de vil gerne have flere med. Så der er sådan et forsøg på at mobilisere masserne. Og så kan man sige, at den her manifestgenre, jamen den har jo typisk sådan en, der er måske nogle punktformer og nogle gentagelser og sådan noget, og den peger frem mod, kan man sige, det ekspansionslyriske og avantgardistiske modernisme senere hen i det 20. århundrede. Ikke? Altså Dan Turell og Johannes V. Jensen og kan man sige, den der lange ekspansionslyriske tradition, som findes op i det 20. århundrede. Ja, futurisme, italiensk, forbundet med fascisme, Marinette 1907, jeg tror faktisk 1909, den er fra det futuristiske manifest, og der er sådan en dyrkelse af det nye på bekostning af det gamle, krigen og den her hygiejne. Man forestiller sig, at man kan skære det sygelige, det gamle, det dårlige væk, og så har man kun det stærke, det sunde tilbage. Det er en reaktion mod kan man sige, dekadancen og den der refleksionssyge, som vi jo ser i blandt andet i symbolismen og dekadancen i det hele taget. Bilen er typisk sådan det store forbillede, det store emblem. Ikke? Altså man dyrker de der modernitetsemblemer. Bilen og toget og dampmaskinen og sådan ting. Så er der surrealismen, ikke? Der er lige taget et citat fra det surrealistiske manifest. Samfundet må rette sig efter mennesket, moralen må rette sig efter drifterne, kunsten må rette sig efter den uhæmmede indgivelse. Jeg tror på en fremtidig forening af disse to modsætninger, drømmen og virkeligheden. En slags absolut realitet, en surrealitet, som man kan udtrykke det sådan. Og det er jo Breton, som skriver det surrealistiske manifest, hvor han siger, at det er underbevidstheden, vi skal dyrke. Ikke? Det fortrængte erfaringslag, der er noget der har værdi, det skal frem. Man laver sådan nogle drømmebilleder, som de fleste kender, ikke, fra Dalí og Magritte. Der er typisk ikke nogen logik i det her, ikke? Det er jo drømmens logik. Det er det ubevidstes logik, så det er ikke sådan en rationel, bevidst logik. Og der er også sådan en masse overvejelser omkring forholdet mellem illusion og virkelighed, ikke, i de her surrealistiske kunstværker. Og hvordan kommer man så ned til til det underbevidste? Ikke? Der har de sådan nogle metoder, de her surrealister. Automatskrift, altså det her med, at man, når man vågner, så står man op, og så skriver man, hvad man har i en kører, ikke? Hvad man har drømt, så hvad der er, hvad man ligesom tænker. Drømmeanalysen, ikke? Selvfølgelig inspireret af Freud, ikke? Er også en måde at få adgang til et underbevidste. Seksualdriften, ikke? Altså, den skal bare have frit los, fordi det er jo ligesom, det er jo det ubevidste, ikke? Som vi normalt lægger låg på. Den psykotiske tilstand, altså forestillingen om, at man faktisk i sådan nogle grænsetilstande kan nå det ubevidste. Barnligheden, altså barnet bliver det ideal, fordi barnet er jo ikke ødelagt af overjegets disciplinering af drifterne, så barnet bliver sådan et ideal for, hvordan man skal være. Og primitiv kultur kan også, fordi de jo ikke har den samme, ikke er ødelagt, som vi er her i Vesten, ikke, af normer og opdragelser og sådan noget. Og man kan sige, at alt det her er jo en reaktion mod det moderne, ikke? Altså en reaktion imod teknologien og rationaliteten, ikke, som jo er meget det, der ligesom driver det moderne frem. Ja, og så er der dadaismen, ikke, som er fra 1916,
Sarah, Duchamp, nogle af de store, hylder de irrationelle antikunst. Der er jo bare sådan et vrøvleord, ikke? Barnligt ord, ikke? Ikke? Så det er ligesom noget, der bevidst ikke har noget indhold. Og jamen, de kan godt lide sådan nogle ready-mades, og det her med, at almindelige ting, de gørs til kunst, ikke? Altså lort på en dose eller et urinal, som udstilles, ikke? Det skal være bevidst antilogisk. Det skal ligesom bryde med logikken, med det bevidste. Og det er også en måde at reagere på det moderne. Og så til sidst lige ekspressionismen. Probe Johansen, Tom Christensen. Det handler om, at kunstneren skal give sit udtryk af verden, ikke sit kunstneriske udtryk, være en fribytter og komme med den der suveræne livsytring, som kunstværket kan være. Ja, det var lidt om avantgarden og de fire avantgardebevægelser. Tak for jeres opmærksomhed.